Hej YouTube. Mig og mine venner, vi laver det her. Det har taget rigtig lang tid på grund af mega mange fails og sådan noget. Og det der har også eksploderet et par gange. Ja, og det er vores første video på YouTube nogensinde overhovedet, så... Ui! Vi håber, den bliver god. Haha, den faldt ned på jorden. Nå. Ja, vi håber godt kan lide det, og nu vil vi så vise, hvad vi har brugt lang tid. Læg mærke til, at det lyser. Ah. Ui, det lyser. Yay. Nå, men det er så det, vi har brugt rigtig lang tid på, og nu vil vi så fortælle, hvordan? Det er gjort. Teksten, det har jeg lavet. Ja, og så har vi teksteffektet af Specs. Ja. Og Mads' lillebror Anders, det er ham, der har lavet lyset. Det er det her. Det har min lillebror lavet. Alt sammen. Jeg kan lige gå op og trykke på pressure blend, så kan jeg kigge. Så kan I se, at det lyser. Nej, for sådan, så jeg kan ikke komme op. Og sådan. Det tog rigtig lang tid for os. Se, det lyser. Mest for den der Anders der, Mads' lillebror, fordi han skulle lave alt det her. Alt det her har Anders lavet. Min lillebror. Og det er vi rigtig glade for, at han gerne vil. Han er faktisk inde på sit værelse nu. Men han skal ikke have med i videoen. Jeg ved ikke hvorfor. Det sagde han i hvert fald. Det ved jeg heller ikke, hvorfor han ikke gad. Tænd det igen. Tænd det! Sådan, nu tænd det! Okay. Alt det der. Alt det her, det lyser. Men ikke gør den. Og her, og så... Nu er det sygt mørkt. Og starter det igen. Bum. Og jeg synes, det er rigtig sejt, at han gad at lave det for os. Så det er faktisk bare det, jeg vil sige om det, vi har lavet her. Og vi har godt nok gjort det mange gange. Der står en zombie. Er det en zombie? Der står en zombie på A'et. Er det en zombie? Mm. Det kan jeg ikke se. Må se. Ikke Zombie dræbe på den. A'et. Ikke dræbe den. Zombien hopper rundt på A'et. Det ser sgu da sjovt ud. Som plejer de da ikke så ud, gør de? Ligner en bøg. Nej, det vil jeg gøre. Og en død i lol. Nå, skælden. Sådan. Nå, men det var det det? Ja, det var det. Så håber vi godt kan lide det, og så... Subscribe. Tak. Like. Hvis I godt kunne lide det. Subscribe, like, hvis I godt kunne lide det. Og så ses vi næste gang. Hej hej. Hej.